Hej de og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag der skal vi ind og kigge på vores hold igen. Igen. Og hvis I ikke har gjort det nu, så hop ind og tjek vores podcast ud inde på Spotify. Og så subscribe derinde. Giv en rating. Det vil betyde pisse meget. Kan du lige tage den røde hoodie derovre? Så kan jeg også lige vise. Vi har allerede givet et par stykker ud af dem her. Men hvis I bliver en del af vores Patreon, koster 5 kroner plus moms, så kan I altså vinde nogle limited edition hoodies, som vi aldrig nogensinde kommer til at sælge. Og vi kommer nok heller ikke til at lave dem igen, medmindre vi kan lave et eller andet om med det der 2022. Det vil være dumt i hvert fald at lave nye af dem med det på. Ja, det bliver lidt åndssvagt. Men lige inden vi går i gang med holdet.dk, så skal vi lige åbne en masse af de her Panini-kort. Og der skal vi også lige sige tak til Spilforsyningen. Ja. Det er dem, der har hugget os op. Og hvis I ikke gør det i foran, hop ind og tjek nogle Panini-kort ud. Det er pisse hyggeligt. Der er også alt muligt andet. Adrenaline og alle mulige andre VM-kort, som også er, som det er grineren. Ind og tjek det ud. Vanvittigt senere. Og vi har en lille konkurrence kørende med, hvem der får det højst rated kort. Og vi kører den bare lidt hurtigt i dag. Med det her. Ja. Vi starter ud med en De Vries. Canada. Idrissa Baba. Genom ikke. Filip Dudicic. Chul Hong. Mateusz Klik. Alexander Dominguez. Så har vi Portugal. Er det med eller uden Ronaldo? Det er med Portugal. Ronaldo. Portugal. Gonzalo Guedes. Så kører vi I'm Eric Laporte. Han er også rimelig højt rated, han ikke? Ja, 87, tror jeg. Jonathan Williams. Ikke så højt rated, er jeg rimelig sikker på. Kører vi Sweet Caroline Switikariski. Mohamed Al-Rubai. Nahul Molina. En mand, som der er mange, der har på holdet. Stærk spiller. Carlos Grueso. Og FCK-legende Achibe Hutchinson. Klasse spiller. Ja. Ej, men bare kok. Mitchell Duke. Åh, Joao Cancelo. Okay. Bedste bænkspiller til VM, eller hvad? Hvad er han? 86 rated? Nej, han er 88 rated. Han er 88 rated. Det tror jeg nok også. Skuldkort. Ja. Og så har vi Camille Glick. Ja. Så jeg har... 88 rated. Er det ikke det bedste, jeg? Eller hvor højt er Aymeric Laporte? Jeg tror kun, han er 7. Ja, jeg tror også kun, han er 7. Okay, så Schalke starter ud med Schweiz's logo. Så får vi Spaniens logo. Hold kæft, du. Hold da kæft. Så får vi Jordan Aviu. Aviu Abidepilis. Ajef. Søn. Ajef. En Johan. En af dine yndlings japanere. Og jeg tror han hed Johan. Det havde været sindssygt. Jamen, der var en fra Costa Rica, der hed Johan, hvor der stod Johan på ryggen. Så får jeg Australien. Dem kan vi ikke så godt lide. Puh, kangaroos. Så får vi Vecino fra Uruguay. Vi får Lea Siliki fra Neder. Du skal ikke grine. Det er det bedste, vi har gået her. Josef Poulsen. Han okay. Josef. Josef. Så får jeg Kevin De Bruyne. Ja, jamen, det er faktisk fedt. Er det ikke et specielt kort? Det er faktisk specielt kort. Det er sådan et... Ja, så det er jo ikke et rigtigt kort. Ekstra Strigger Legend. Åbenbart. Ja, jamen, det er vist ikke et rigtigt kort. Oh, så gælder det ikke. Det er det første, vi har fået af dem. Det er faktisk rigtigt. Det må være dyrt. Iran. Det er info. Katars landshold, vanvittigt, at der er et billede af det fra før det her VM. Leon Goretzka. Katar er jo faktisk dem, der har spillet flest landskampe i år. Daniel Vaz. Og der Vaz. Dobbelt dansk. Gareth Bale. Han er ikke så rated. Mikkel Damsgaard, hold kæft. Nej, hvad får der sket så? Det stikker af det her. En eller anden polak. Kirri fra Ghana. Kæft, I skal glemme mig af den video, fordi det går så langsomt. Castillo fra Ecuador. Jesper Sillesen. Jesper. God Jesper. Gamle. Det er sgu Jesper. Cissé. Og Duku. Fight. Jeg har lige siddet og rullet lidt igennem, fordi der var mange spillere, som de er ligegyldige, men... De er ligegyldige. Ligegyldige. Jeg har fået Arne Ben Slimane. Okay. Så har jeg fået Thomas Partey. Alexandro. Så har jeg fået Indo fra Japan. Så har jeg fået Julius Koundé. Okay. Schultz. Manden, der spiller med halskæde, apparently. En Liverpool-favorit. Darwin Nunez. Man ved, han har noget godt, når han ikke engang gider at tage Schultz Koundé. Hvad? Der 84 rated. Nå, men jeg har ikke noget godt. Altså, så har jeg Paninis logo. Oh. Så har jeg Kiefer Moore, Jackson Ivey. Ja, Elmo. Så der er ikke rigtig så meget guf ellers. Sådan lige bare. Nej. Sygt nok. Så det var Johan, der fik 3 point i dag. Hey, nej. Nej, okay. Ja, jeg synes jo faktisk, jeg burde vinde, fordi det er et snydekort, Danny har siddet og taget med hjemmefra. Det er jo et iconkort, det her. Det er jo ikke fra i år. Icon living. Det er jo simpelthen ikke fra i går. Eller i år. Det kan være det snit, der bliver 1000 kroner. Det kan faktisk godt blive rigtig mange penge, hvad det der. Ja. Ej, nu skal I lade være med. Du skal ikke hype ham op. Så det tager jeg med hjem.
Nej, du gør ikke. Fair nok, fair nok. Jamen, tak til spilforsyningen for at hukke os op. Ja. Kæmpe tak spilforsyningen. We love you. Så til holdet.dk, hvor vi bare lige kommer med, hvordan vores hold ser ud nu. Fordi det er lang tid siden, I egentlig har set holdet. I måske hørt det, hvis I lytter til podcasten. Men for mig, det er sat til den her runde her, der starter i dag. Vi har Costa på dåsen, Portugal. Vi har Pepe, Portugal. Vi har Diogo Dalot, Portugal. Så kører vi Theo Hernandez, Frankrig. Så kører vi McAllister. Vi kører Enzo Fernandez, begge to Argentina. Så kører vi Bruno Fernandes, Portugal. Så kører vi Rabiot, Frankrig. Så kører vi Messi, kaptajn, ham kender I. Og så kører vi João Félix og Gonçalo Ramos. Spændende. Så det er altså 1, 2, 3, 4, 5, 6 Portugal-spillere. Den kan jeg godt slå. Jeg kan også sige, at jeg har også 6 Portugal-spillere. Okay. Jeg kan godt slå den. Okay. Men så tager det er så typisk den der, ikke? Så tager de bare kigget på mit hold. Nej, det bare gør jeg fordi jeg havde en god runde. Men, jeg lytter aldrig til dig, når jeg laver holdet. Det er så løgn. I kender mig. Lige snart man kan, så samler jeg mine nationer, og jeg har taget en for hvert bracket. Jeg tror, de to hold er mødes i finalen. Så har I den. Jeg har Costa på dåsen. Så har jeg Pepe i forsvar. Så har jeg Guevo. Jeg skal lige finde ud af, hvad medierne siger, om det er ham eller Dalot, der starter. For jeg tror ikke, Charles Cancelo starter på bænken. Så har jeg Danilo Militao i forsvar. Så har jeg Casemiro og Carvalho på midten. Så har jeg Bruno Fernandes, kaptajn. Så har jeg Vini, João Félix og Ramos på toppen. Så er Brasilien og Portugal. All the way. Hvis de begge to er ud, så er jeg fucked. Ja. Jeg har næsten halv også. Jeg har lige en enkelt brasilianer. Men på dåsen. Costa igen, ligesom i de to andre. Så har jeg Marquinhos. Som den eneste brasilianer. Så har jeg Pepe, som jeg også havde op til den her runde. Så det var lidt stolt af, at han lige kom ind og scorede. Så har jeg Gureo, McAllister, Enzo Fernandes, Bruno Fernandes, Otavio, Julian Alvarez, Lionel Messi som anfører, og Gonçalo Ramos. Okay, så vi var meget enige. Ja. Okay, så vi er faktisk enige om, at Portugal de går hele vejen her. Altså hele vejen til finalen. Du har også nogle franske spillere. Ja, men det er jo bare lidt fræk. Jeg er ikke helt enig i det, men problemet var lidt, at jeg havde allerede 3 portugisiske spillere ind. Så for ikke jeg skulle betale tax, så må jeg håbe lidt på, at... Sygt nok. At de kommer... Det der tax, det går også lidt godt i. Jeg har betalt 500.000 tax til den år, men jeg har skiftet alle 11 spillere. Jeg havde også 4 danskere. Ja, og Musiala, så der skulle skiftes lidt ud. Det er faktisk en af de færreste runder, jeg har betalt mindst i en tax. Skal vi lige sige, hvad vi ligger overall placering? Ja, det kan vi godt. Jeg kan sige, selvom jeg havde 4 danskere, Musiala, så tjener jeg stadig 783.000 i sidste år. Ja, det synes jeg selv er meget flot. Men jeg ligger 64.000, og jeg ligger på en anden plads i vores interne. Ja. Lige for at overgå Dicep, så havde jeg en spillervækst på 1,1 million i sidste runde, plus en kaptajnbonus på 200.000. Men du havde også 11 spillere. Og det er jo det, man normalt har, når man har et fodboldhold. Ej, der synes jeg, du snyder. Overall rating, der ligger jeg nummer 17.612. Ja, jeg ligger nummer 6.471. Ej. Altså 106.000. Det går. Altså den rundt der, hvor jeg bare satte all in på de der mest random hold nogensinde. Ja. Men det er sådan noget, altså det er den jo det, man skal masse der. Ja, men den ødelagde mig. Jeg kan godt se, at den der julespiller, den er langt væk lige pt. Men jeg havde faktisk en god runde. Spillervækst på 874.000, og... Men ja, altså jeg er jo bund 23%. Fik et fint spring på 5.000, men... It ain't enough. Ja. Det er ikke helt nok. Og det er jo det, der er træls nu, når jeg har 6 Portugal-spillere. Jeg har faktisk lyst til at ændre det fuldstændig, så jeg bare går stik modsat jer. For nu er det knald eller fald. Det er nemlig knald eller fald. Det er derfor, jeg har gået med 2 nationer. Scheisse, man. Ja. Jamen, jeg vil sige tusind tak til alle jer, der sidder og sidder med. Tusind tak til holdet. Tusind tak til spilforsyningen. Kæmpe fornøjelse, at I gider at støtte op omkring det her lille foretagende. Og som altid, hvis I ikke gør det, hop ind på Spotify, tjek vores podcast ud, smid en lille rating og fortæl venner om det. Og så tror jeg, at det var det. Tak for den gang.